Arthur og hans ridder af det runde bord er altid godt stof, og nu er de på banen igen i en ny, stort opsat tegnefilm. Den har premiere til efterårsferien, og den skal vi se nærmere på senere i dag, hvor vi også skal se på nye konsolspil. Men først skal vi møde Albert, hovedpersonen i en ny dansk familiefilm, bygget over en af Ole Lund Kirkegaards efterhånden klassiske børnebøger. Dansk børnefilm har ofte tydet til Ole Lund Kirkegaards bøger, når man har let efter historier, der både var spændende og også lidt groteske. Og de elementer har Albert også. Et vigtigt element i historien om Albert er den grønne Grimaldi, en kæmpe diamant med helt særlige magiske kræfter. Ifølge legenden skal man sige dens navn 3 gange, så gør den, hvad man tænker. Grimaldi, Grimaldi, Grimaldi. Oprindeligt er Grimaldien forsvundet fra Alberts by, hvor den var udstillet på museum. Man siger, at tyvene stak af med diamanten ind i grotten der. At dengang var der heller ikke nogen, der skulle nyde noget af at følge efter dem. Hvad er der derinde? Ja, det er jeg også tit undret mig over. Men jeg er nok blevet for gammel nu. Albert suges ind i grotten og kommer ud på den anden side i et fantastisk eventyrland, der først virker ret øde, men siden viser sig at være befolket af svindlere, spåkoner og lommetyve, som næsten alle sammen er på jagt efter Grimaldien. Albert ligner på mange måder sine forgængere inden for dansk børnefilm, men på et område er den dog helt anderledes. For den har nemlig krævet effekter af en type, der endnu kun sjældent bruges i danske film, og det krævede også mange eksperimenter. Vi fik lov til at kigge indenfor hos firmaet Magic, hvor danske computergrafikere arbejder med både spil, multimedie og nu også filmeffekter. I sin tid skulle starte det her firma, der havde vi jo store problemer med at finde ud af, vi havde sådan en klar fornemmelse af, hvad der var, vi ville, hvad vores identitet var osv., men hvad skulle vi hedde? Og vi sad og legede med de der ord. Det skulle være noget med digital gerne, noget med animation, noget med multimedia, noget med internet, det var også moderne, og så også gerne noget med, at vi er kreative. Og helt tilfældigt så viste sig, at når man satte det sammen, så blev det Magic. Mange forskellige typer effekter. Grimaldien, diamanten, der flyver afsted, er klart den en af de største ting, vi har lavet. Der lavede vi nogle test meget tidligt på, hvad der kunne ske med den. Når den bliver magisk, så bliver den grøn i hvert fald, det vidste vi med sikkerhed. Instruktøren Jørgen Fagerskov vil også gerne have, at den spyede røg ud fra sig samtidig. Og så ligesom for at få det til at hænge sammen, så sagde vi, jamen inden i selve diamanten skulle der også ske noget. Så det første forsøg, det var at få det der sker inde i diamanten til at se godt ud. Og der prøvede vi at lave en, hvad skal man sige, noget elektricitet, der ligesom står og bevæger sig, sådan ser levende ud. Vi starter med at lave den som en stoltrådsmodel i vores 3D-program, som er SoftImage. Derefter begynder vi så at give den sine materialer. I det her tilfælde er det sådan glasoverflade, den får på. Det vi gerne ville have, det var, at den havde noget karakter, den her diamant, når den flyver rundt. Og det brugte vi meget tid på at snakke om, hvordan bevæger sådan en her sig. Vi ved, den kan flyve, men
Men flyver den ligesom en humlebi, flyver den som en flyvemaskine eller en raket, eller hvad er det ligesom, der gør, at den flyver overhovedet? Undervejs, der giver vi den en masse stop, og den får noget karakter med, at den venter, og den reagerer på skuespillerne. Det var ham! Efter dem! Hvad har du tænkt dig at gøre ved hende, Rapolle? Måske kunne hun bare nøjes med sådan at skære lidt i den ene øreflip, kunne hun ikke det? Ja, eller måske kunne man nøjes med at prikke et lille hul i øret. Ja, det blev så moderne med huller i ørene, Rapolle. Effekterne i Albert er ikke de første computereffekter i en dansk film. For nylig bød den meget dystre science fiction film Skyggen på en helt overflod af effekter skabt på PC. Men det er den første familiefilm, hvor en computereffekt har en så central plads i historien. Som sagt er Albert ikke den første Ole Lund Kirkegaard filmatisering. Selvom det nu er snart 20 år siden denne originale og vittige forfatter døde, så har han stadig stor indflydelse. Vi skal se på en stak nye bøger, men først lidt om Ole Lund Kirkegaard. Vi lever mere end halvdelen af vores tilværelse i fantasien, sagde Ole Lund Kirkegaard, der også tegnede illustrationerne til sine bøger. Han var østjysk lærer, lettere ordblind og kun fuldtidsforfatter de sidste 3 år af sit liv. Der er indtil videre lavet 5 film over hans bøger, Lille Virgil og Ola Frøsnapper, Gummitarzan, Otto af et næsehorn, Hodja fra Pjort og så nu Albert. I bøgerne er der tit en opfindsom dreng, som er i fare for at få bank af de store, mens han leger de mest interessante steder i en lille by på landet. Udover venskaber med kammerater og dyr, er der rare eller sure og mærkelige voksne, der tit ikke aner, hvad der foregår. Og så kommer der spændende fremmede, en landevejsfarende som i Lille Virgil, et omrejsende cirkus som i Ola Frøsnapper, handelsrejsende og tyveknægte som i Albert, eller også går fantastiske kræfter i gang som i Hodja fra Pjort. I 1971 forsøgte Ole Lund Kirkegaard at forklare en lettere nedladende tv-journalist, hvad han tænkte. Altså, så længe man har glæde af at lege, så skal man altså gøre det. Og man skal blive ved. Man skal presse sig selv til at gøre det. Og det er altså en form for at bevare sin barnlighed langt ind, indtil man sidder og drikker sin brændevin på alderdomshjemmet den sidste ende, ikke? Den nye bog Spærret Inde handler om en gruppe drenge og en overfrisk lærer på en ugelang tur med orienteringsløb, rappelling og anden sport. Spærret Inde er en spændingsbog, der spidder magtkampe, konkurrencer og de forskellige opfattelser af humor på en sympatisk måde. Bjarne Reuters nye bog Mikado er en krimi om 4, der finder en plan for et røveri i en fotokopimaskine og beslutter, at de vil have en bid af kagen. De 4's liv med hinanden og andre er godt beskrevet, og afslutningen i Mikado er dejligt overraskende. Special Effects i film og tv er en ny bog, der forsøger at kortlægge stort set alle de filmeffekter, der er i brug i dag, og også et par stykker, man er ved at gå væk fra. Den er utrolig omfattende og grundig, og ikke så mange af den slags tilfældig og overfladisk. Man kan læse og nemt forstå alt fra protesemonstre og baggrundsmalerier til bluescreen-funktionen, computeranimerede drager og miniatyrmodeller. Bogen er nok det bedste, der er kommet om special effects i Danmark. Både teksten, der er kort og præcis, og billederne, der er overdådige, gør den til noget nær en livsnødvendighed for alle, der elsker film med magiske effekter. Hovedpersonen i en nedtælling prøver at efterleve en ridderlighed som Sir Lancelot fra Kong Arthur-myten, også da han bliver kæreste med en yngre pige fra et andet miljø.
Kammeraterne og pigen gør ikke, som han forventer, og det er nedtaling en ret gribende bog om. Kræften fra Kamea, at han er ulig, handler også om et par, hvor fyren er flere år ældre end pigen. Hun går desuden i klasse med en fyr, der er så vanvittigt forelsket i hende, at han påkalder alle kræfter for at ødelægge forholdet og selv score hende. Kræften fra Kamea er en uhyggelig god gyser om magt, begær og kun lidt kærlighed. Vi har flere gange haft kong Arthur og hans riddere af det runde bord oppe her i Troldspejlet, men faktisk er det noget tid siden, der sidst er lavet en film bygget direkte over mytologien. Det var filmen First Night. Alene derfor er den nye film Det Magiske Svær en god nyhed, og så er det tilmed også en tegnefilm. Fortæl mig igen, hvorfor du blev ridder. Kaylee, du har hørt det mindst 1000. Hovedpersonen er pigen Kaylee, datter af en af Arthurs berømte riddere. Før du blev født, lå landet hen i ondskab og mørke. Folket var delt i to lejre. Brødre bekrigede hinanden. Det eneste håb om fred lå i legenden om sværet Excalibur. Legenden sagde, at kun den sande konge kunne trække dette magiske svær op af stenen og samle folket. Mange forsøgte. Uden held. Men så, på den selv samme dag du blev født, trådte en uventet helt pludselig frem. Hans navn var Arthur. Og han var den sande konge. Med Excalibur ved sin side ledte han os ud af mørket. Og sammen byggede vi det mægtigste kongerige i verden. Alle var lykkelige. Idyllen omkring det runde bord er dog ikke holdbar. For skurken Rupert vil have fat i Excalibur, så han sender sin grif til Camelot. Det er en grif. Find Merlin og følg efter den grif. Sæt bud ud over landet! Excalibur er blevet stjålet! Sølvinge! Beskyt sværet! Det Magiske Svær er helt officielt Warner Brothers forsøg på at konkurrere med Disney på markedet for lange tegnefilm for hele familien. Og man må sige, at de har sat alle sejl til, hvad angår flot animation, action og storslået musik. Men desværre er filmen også lidt ujævn, så det er kun i nogle sekvenser, at den fungerer virkelig flot. En af dem er der, hvor Kaylee, der nu er blevet voksen, flygter fra skurkens besynderlige håndlangere. Den var Buddeskov! Vi skal da ikke derind, skal vi? Kylling. Jamen, jeg har en krone og to æg derhjemme. Hey, vent på mig. Ah!
Det magiske sværd er på papiret en amerikansk film, men faktisk er den lavet på flere forskellige studier verden over. Blandt andet er flere minutter lavet i Danmark på A-filmstudierne i København. Måske er det også de mange kokke, der gør, at filmen er ret ujævn og uklar. I hvert fald så meget, som man ikke kan kalde den decideret vellykket. Fra tegnefilm skal vi over til et par nye konsolspil, og vi starter med en af Nintendos store satsninger her i efteråret, nemlig Banjo og Kazooie, et nyt makkerpar på spilfronten. Banjo og Kazooie er en bjørn og en fugl, og de optræder sammen allerede i introen, der klart signalerer, at Nintendo forsøger at holde fast i deres oprindelige idéer om at lave spil, der både er spilmæssigt sjove, men som også har hovedpersoner, hvis strabasser vi gider følge med. Selve spillet er et ret omfattende 3D-platformspil, som man skal igennem bane for bane, og der er virkelig lagt stor energi i at gøre det så afvekslende som muligt. Man går rundt, undersøger landskabet, samler ting og symboler op, men selvom der selvfølgelig er fællestræk fra bane til bane, så er der hele tiden forskellige løsninger på problemerne, og derfor også mange overraskelser. Man styrer til en vis grad tempoet selv, og det gør det muligt for spillere med forskellig erfaring at være med. Visse problemer lader sig ikke løse, medmindre man får sin figur tryllet helt op. Det gør man hos denne troldmand, der i dette tilfælde sørger for, at man bliver til en myre, hvilket viser sig praktisk i mødet med modstanderne. Banjo og Kazooie kan meget, og deres bevægelser er naturtro og varieret. Svømme kan de også, så man kommer til at tænke på Lara Crofts svømmeture i Tomb Raider. Og faktisk må man sige, at rent omfangsmæssigt er Banjo Kazooie på højde med Tomb Raider. Figuren og miljøet er bare meget mere hyggeligt og egnet for selv de mindste spillere. Aerogage er et andet Nintendo 64-spil, og tydeligvis et forsøg på at bevise, hvor hurtigt grafikboksen kan præstere. Spilmæssigt er det dog ikke synderligt originalt. Det er et fremtidsracerspil, hvor køretøjerne er flyvende og farten meget høj. Der er mindelser om Super Nintendo-spillet F-Zero, men det er nok især PlayStation-spillene i Wipeout-serien Nintendo forsøger at konkurrere med Aerogage. Hvis man er til lynhurtig science fiction action, er det fint, men det må siges, at det tager en del tid at lære. Faktisk halser man rundt efter de andre i lang tid, indtil man helt bagerst i manualen finder et godt tip at holde to knapper nede ved start, så man får turbo boost. Faktisk kan man godt droppe overhovedet og fortsætte, hvis man ikke lærer dette trick. Aerogage har flere forskellige rimelig vellykkede miljøer, man kan flyve igennem. I et race befinder man sig i Chinatown, hvis skumle, smalle gader er meget svære at manøvrere i. Lidt lettere går det i bikinibanen, hvor man kører rundt i et øget strandmiljø. Den bane er god at øve sig i, for her kan man forholdsvis hurtigt opnå at gennemføre. Long ago, a cloaked man appeared and began walking the ravaged earth. Der er lidt Camelot over PlayStation-spillet Cardinal Sin, noget om et mytisk rige, gamle forbandelser og drabelige kampe, ikke ved originalt, men flot formidlet i den meget lange intro. And the clans raised flags bearing his symbol of unity. Begin. I virkeligheden er der dog ikke tale om et adventure-spil, som man godt kunne tro, men derimod om et kampspil, der er helt traditionelt, men også meget varieret, især fordi det foregår i så mange forskellige omgivelser. Her er vi som kæmpen Mongoro i færd med at slås mod klanlederen McCreek, en af dem, der har ødelagt det hidtil fredelige rige. Det foregår ved en mine,
Og som noget ekstra er omgivelserne ofte ret aktive medspillere i kampen. Her er det den tunge tipvogn, som kan være meget farlig, men som også kan bruges mod modstanderen. Man flytter fra sted til sted. Her er vi nu i Plagues dystre borg, og han ser ud som navnet, for Plague betyder pest, og han ser også noget sløj ud. Men man skal ikke afskrive ham som svagelig, for han slår godt fra sig og er faktisk meget farlig. Lidt senere møder man Vanguard, også i en borg, og her er omgivelserne blevet endnu farligere. Ud fra små huller i borgmuren kommer jævnligt pile, og de gør ondt. Der går et stykke tid, før man opfatter dem, og så er det som regel for sent. Vanguard kan også selv skyde, så her er det ikke bare hans slag, man skal forsøge at undgå. Så man kan se, at Cardinal Sin et flot kampspil, blodigt til tider, men tilpas omskifteligt og stemningsfuldt, samtidig med at figuranimationen er livagtig og detaljeret. Vi er ikke mere på programmet i dag. Vi er tilbage igen om 2 uger, hvor vi blandt andet skal se på nye PC-spil, på pixels fra seerne og på et portræt af verdens ældste superhelt, nemlig Superman. Så der er kun tilbage at sige på gensyn og god efterårsferie.